Halløjsa YouTube. Det her, det er The Sleep Deep Gaming, og jeg har en hvad skal man kalde ham, medvirkende på besøg, og han hedder Patrick. Sig goddag, Patrick. Sig goddag til YouTube, din spade. Jamen, nej, ja, jeg sagde, at du skulle sige goddag, ikke til Patrick. Men Patrick, han er så min fætter. Det er en lille familieserie, og vi spiller Team Fortress. Der. Okay, hvilket hold er jeg på? Jeg er på rød hold. Hvad er du på, Patrick? Okay, det er godt. Let's go to stay. Det gør jeg også. Så vi overlever sammen. Go. Let's go to the way. Stay. Let's go away. Stay. Bitch. Okay. Bliv ved. Hørte I det? Bliv ved. Nej. Now I am the epic build guy. Eller not a build guy. Now you die. Okay. Now. Server. Hvordan kan du egentlig lave sminke? Men ja, I kommer nok til at se lidt mere til Patrick, fordi at vi kommer nok til at spille YouTube. Ja, vi spiller YouTube og ser Team Fortress, ikke også, Patrick? Nej, vi spiller Team Fortress på YouTube nok sammen. Nej, han var lige med gæstevært her. What that? Taber. Jeg nakkede lige en af deres centrons. Drej! Hvorfor det? Boink! Soink! Okay, Patrick. Jeg skal hen og have skaffet mig lidt liv. Og så bagefter, ikke også? Så skal vi to nok nogle af deres centrons. Au! De spædte mig ud. Jeg vil ud. Ja. Hvordan vidste han, jeg var spy? Okay. Nej, han var en helt anden. Han havde et eller andet navneskilt med bageren. Now you die. Now I die in helvede. Vi ses i helvede. Eller det er også bare...
rap to the dang, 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 rap to the dang. Du prøvede, men at prøve er ikke godt nok, man skal gøre det. Rap to the dang, rap to the dang, rap to the dang, rap to the dang, rap to the dang. Jeg er ikke god til at synge. Rap to the dang, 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 rap to the dang. Help! Help! Tak. Fjols. Okay, YouTube. Taber. Nej, det er den. Ruppen til den lingren, ruppen til den lingren. Okay. Freak. Now you die. Okay. Hej, spy. Haha. Lus. Så. Okay, boys and girls. Det her, eller jeg tror i hvert fald, vi må stoppe nu. Vi ses i helvede. Eller en anden dag. Så ses senere, boys.